Så tager vi en gennemgang af den fysiologiske massage på stol. Det vil altså både almindelig fysiologisk massage, men også sportsmassage. Først starter vi med en effleurage af hele ryggen i de områder, vi skal massere. Både den øvre del, men også den nedre del. Så tager vi en håndhovedsfriktion på modsatte side af rygsøjlen, inden i forhold til, hvor jeg står. Masserer i rectus spina. Og det samme gør vi så på den i rectus spina, der er nærmest os selv. Men her lykkes det så også at massere rhomboideus, levator scapula, trapezius. Og vi har også en mulighed for at lave nogle håndhoveds og nogle knofriktioner af trapezius øvre del. Så tager vi noget petrosage af øvre trapezius. Efterfulgt af noget cirkulationsmassage. Vi kan starte på levator scapula. Vi kan køre videre ud på trapezius. Vi kan køre ned ad rhomboideus. Vi kan tage infraspinatus. Og vi kan tage noget teres mina og teres maya. Så tager vi noget tricepsudspring med knoglerne. Det kan også gøres med håndrod. Så kan vi vælge at gå op til nakken og lave noget petrosage med en hånd eller måske to hænder. Kan man fortsætte her med at arbejde på kraniekanten. Og man kan tage levator scapula med håndrod. Og man kan også lave nogle knofriktioner af nakken. Og så kan man også lave en cirkulationsmassage af supraspinatus på den her måde. Og så slutter man af med en gang effleurage. Så kan vi tage noget af rhomboideus med vores tommelfinger. Og så kan man lave nogle håndrodsfriktioner væk fra rygsøjlen, både rectus spina. Så går vi videre med nogle butterfly-greb. Langs i rectus spina, men virker også på latissimus dorsi og
trapezius og hvad der ellers ligger derinde. Det her det kalder vi et symmetrisk greb. Man kan også lave det rytmisk. Så kan man fortsætte på lænden, når vi kommer herned igen. Man kan lave et håndrodstryk indad mod rygsøjlen af kvartertusen og broen. Og man kan bruge sin tommelfinger. Et andet greb ville være, at man laver nogle cirkulationer af kvartertusen borum. Så tager vi noget armmassage, noget fysiologisk sportsmassage af armene på en siddende klient. Først laver vi lige lidt effloras og smører armen ind. Starter vi lige heroppe imellem tommelfinger og pegefinger og arbejder. Så tager vi nogle friktioner, nogle håndrodsfriktioner af brachioradialis. I virkeligheden, mens man strækker det en lille smule i håndledet. Det kan man efterfølge med noget tværmassage. Lidt større cirkulationer. Og så kan man gå ned og tage mellemhåndsknoglerne her. Så tager vi noget petrissage af fingrene. Jeg deler det altid op i en inderside og en yderside, og en forside og en bagside. Det jeg gør samtidig med, at jeg masserer, det er, at jeg faktisk også hiver en lille smule, så vi laver nogle stræk i de små led i fingeren. Så vender vi underarmen og laver noget underarmsmassage her med friktioner med håndroden. Man kan virkelig gøre det samme. Man kan arbejde lidt på tværs. Og man kan lave cirkulationer. Og man kan gøre det, mens man strækker en lille smule i håndledet. Så kan man tage kyllingebenet, det her ved tommelfingeren, med mit eget kyllingeben i virkeligheden, og massere. Og man kan gøre det samme på den anden side. Så kan man lave nogle stræk af underarmen på den her måde, også lidt af fingrene. Og man kan lave nogle tryk langs tommelfingernes bøjemuskler. Man kan selvfølgelig også lave nogle friktioner derude. Og så kan man lave et stræk af det ledbånd,
der er skyld i karpaltunnelsyndrom,